Gendarmstien er en gammel vandresti, kan man på en måde sige, fordi gendarmstien har været brugt af gendarmer, som patruljerede grænsen. Den er meget fredfyldt, og nogle gange, når jeg har gæster, der ankommer efter deres dagsvandring, så er de så afslappet og harmoniske og tilfredse og glade. Jeg hedder Camilla. Jeg er ejer og vært af det her sted, Ild og Slot. Et lille hotel, kan man sige, men vi vælger at kalde det Bed and Breakfast. Vi bor cirka midt på ruten, 300 meter fra gendarmstien. At jeg kan være som vært, være med til, at mennesker har sådan en dejlig oplevelse med ned i tempo, slow going. Og det vil jeg gerne have, at de tager med på deres videre vej frem.